Gør han sgu da. Gør, og du kæft, stilling til. Hvilken skid du gør, mand? Hvad, mand? Hold nu tilbage, sommer. Ej, tag billeder her. Sefa, hvordan er det, man danser til tyrkisk bryllup? Hvad? Prøv lige at vise mig, hvordan man danser til tyrkisk bryllup. Jo. Hallo. Gør det lige. Gør. Skal ikke optage? Jo. Nej, det gør jeg heller ikke, men... Jeg elsker at være inde på et kamera. Ja, Miki, han er midt i luder. Gigi, hvordan danser man til tyrkisk bryllup? Jeg har forladt. Det er sjovt, det er hans eget bælte. Så filmer din af.